alpinjakke, min gamle alpinjakke gik i stykker, og så fik jeg en, der var en lille smule bedre. Det er super nice, der er kommet noget skjold op på kravbenene, hvilket er super rart. Vi skal ind til Ballerup i dag, og hvorfor skal vi ind til Ballerup? Det er fordi, inde i Ballerup, der voksede jeg op som barn. Og jeg havde nogle hårde tider derinde, vi var på slås med nogle nabodrenge, og der var råbemaskrin i lejligheden nedunder, og det var ærligt talt et totalt kaos at bo derinde. Men det var der, jeg voksede op, og det er mit hoved. Og der skal vi ind i dag ind på Baltorvej i Ballerup og kigge rundt på og se og fortælle lidt om alle de steder, man har damer, og alle steder, man er blevet slået ned og stukket ned og fået en flaske i hovedet, der man prøvede at ryge skodde cigaretter og sådan noget. Der skal vi ind i dag, og det bliver pissehyggeligt. Lad os tænde svinet op, og så køre ind af der lige en time i dag. Det er jo super fedt, når man skal tanke sin motorcykel, og man har ladet GoPro-batterier op fra dagen før, så de bare flade, når man kommer frem. Det er pissefint. Jeg har lige tanket derovre på OK. Benzin er jo så dejligt billig nu på grund af alle det her krisehalløj, så har jeg lige smidt den helt op, nu skal jeg så bare have alt mit fucking gear på igen. Sådan der, skal også lave en Jeppe. Sådan der, fedt så er vi klar. Nu håber jeg ikke det her fucking GoPro, det går i SD-card error igen, fordi så er det slut. Så udlægger det mit arbejde. Jeg arbejder, ikke? Skide godt. Lad os komme ind til København, jo. Eller Ballerup. Det er så nærmere sådan en ghetto-kvarter, end det er en København, for at være helt ærlig. Godt, alle mine lommer er lukket, mine solbriller er på. Hvad er dejligt. Fuck, vejret er lækkert, mand. Flot fyr. Ej, hvor er det rart at komme ud på A1'eren. Det er bare noget helt andet end GS500'eren. Altså den der motorlyd, det var derfor jeg købte den. Det var på grund af, at den skriger til himlen og satan, når den får fuld smadret. Det er virkelig en fornøjelse at høre på. For satan da. Det går lige i pikken. Det er eneste gang. Hvor er det smukt. Skal vi ud på hovedvejen, så skal vi til Slagelse, så skal vi på motorvejen, så skal vi til Ballerup. Det tager cirka en time på motorvej. På den her, der tager det måske 45 minutter, og så vender vi sgu lige tilbage, når vi er nærmere Ballerup. For der er så mange ting, vi skal se. Jeg har ikke tid til at ævle hele vejen derhen, så vi ses! Hvad fanden er det rødvin, de laver derinde? Det ser sgu da dejligt ud. Nej, jeg tror det er træer. Vi skal ud på motorvejen nu. Jeg ved ikke, hvor meget mere I kan høre. Når jeg først kommer derud, så tror jeg, det bliver rimelig slut. Men jeg synes ikke, I skal snydes for selve den der. Ikke? Den kan I godt lide. Det ved jeg ikke. Den kan også godt sætte lide. Politiet op og lupper. Så ved jeg ikke, om jeg kan se det der. Han holder og kigger og ser meget mistænksom ud. Så det er jo godt, vi kører pænt jo. Der holder sikkert også en i den anden retning, gør det ikke? Nej, det gør der ikke engang. Så vi skulle komme hertil. Det gik hurtigt. Følte egentlig ikke, at det tog sindssygt lang tid. Jeg har faktisk ikke været her siden der blev holdt GG-festival, og jeg har ikke været ved min egen, der hvor jeg boede som barn, der har jeg sgu ikke været i hvert fald 5 år eller sådan noget, så det er spændende, hvordan det ser ud stadigvæk. Se, hvor meget den her by, jeg kan huske stadigvæk. Hvor meget The Hood, jeg kan huske. The Hood. Kan de lave en lydtest? Hvis der er nogen, der sidder og tænker, at Ballerup, det lyder sgu lidt bøset, så kan jeg fortælle jer, at det ligger lige oppe af Albertslund. Hvis man er lidt stiv og kigger på et krakkort, så ligger det lige side om side. Og det er betonjunglen. Altså det er det, jeg betegner som betonjunglen i hvert fald. Det kan godt være, at der er nogen, der kender noget, der er lidt mere beton i, men vi skal meget godt derudaf med Vestegns vibe i hvert fald. Og dufter af grill, du. Det er godt. Der er der bare et godt eksempel på noget dejligt beton. En god beton. God overgang. Jeg tror faktisk, det hedder Hedegaard Center, gør det ikke? Jo. Jeg har aldrig været derinde, men jeg har set på det så fucking meget. Jeg er gået forbi her, mand. Taget bussen og helt lortet. Og
så prutter hun bare. Det her nede, jeg har gået til karate også på et tidspunkt. Så vidt jeg husker. Ja, det er sgu ikke nok. Der var noget karateundervisning dernede. Jeg glæder mig også til at se Ballerup Center. Nu ved jeg godt, det er lukket, så vi kan ikke komme ind og kigge, men det er ret fedt at se det, om ikke er noget udefra, om det er bygget til eller noget. Og så er der hård type nummer 1, du. Lange arme. Rød trøje. Det er det, der kører bedst rundt her i Ballerup, det er gravsten. Det er det, de sælger mest af. Hvorfor, det kan jeg desværre ikke fortælle jer. Det er sgu en hemmelighed, men der er vi Ballerup Center. Det er fandme sjovt at se, når man har været væk så mange år. Den der gik på fritidshjem nede i den der. Fuck, hvor ser det fedt ud. Det skulle egentlig have været drejet der. Det er sådan et fail. Det skulle også have været drejet der. Det er endnu mere fail. Fair nok. Vi kører lige til rundt. Vi kører lige en runde. Der er også kommet en bygning der. Den stod der ikke i gamle dage. Der er kommet mange bygninger. Der er også kommet en hæk midt i... Der kom en hæk midt i vejen. Det er kraftedme smart, det der. Det skider jeg på. Det er en god hæk. Fuck, det her det ligner overhovedet ikke sig selv. Det er, der er også blevet bygget noget lige foran. Det er også nyt. Det kan man faktisk, de var stadig i gang med dem. Her er gågaden. Det her er en af mine gode kammerater, fik den idé, at lade os da lægge os ned og spille døde midt i gågaden. Det er super smart. Og så når folk kom og var sådan lidt, hvad fanden laver I? Så sagde de, ja, spiller døde. Så ligger stationen derude. Jeg ved ikke engang, om man måtte må køre derned. Det må man ikke. Og nu er jeg inde i en drejbane. Det er lidt akavet. Kører vi lige over. Sådan. Det bliver godt nok bygget meget her. Dernede bag gik jeg til spider også. Sådan noget FDF'er. Der lærte jeg at bruge kniv. Det var en værdifuld ting. Det ser egentlig meget hyggeligt ud. Så jeg skulle ikke ud til, at der ændrer sig meget. Godt, så skal vi hernede til Balltoppen. Ja, Balltoppen, ikke Torben. Toppen. Balltopvej. Det ligger hernede. Og der boede jeg cirka fra jeg var en 6 år til jeg var en 10-11. Jeg skulle ikke sikkert der omkring. Nu er det bare cirka tæt, ikke? For jeg kan ikke huske en skid, men det var cirka det årsforløb, jeg boede af. Og kebabland ligger der stadig. Fuck, det er lækker kebab. Jeg tror, jeg kørte ind og spiser min frokost, hvis de har åben. Selvom de har åben. Det lugter i hvert fald kebab. De lavede lidt den bedste kebab. Og det er så også som om, at det startede bare med sådan en lille skurvogn. Nu har det sådan en hel bygning, der er sgu meget cool. Så det må gå meget godt for dem. Og så kommer vi til det, mand. Kommer vi til The Hood. Også lige en Alpine Star Gut der. Det var herinde jeg boede som barn. I de her betonblokke her. Der ligger også en god Aldi. Den ligger der desværre stadig. Det var godt nok en lortebutik. Fuck, hvor er det sært at se så mange år efter, mand. Jeg kan slet ikke huske, de var så blå de bygninger her. Jeg boede nummer 32. Der er også blevet lavet nye parkeringspladser. Fuck, hvor er det sindssygt. For jer er det bare en betonbygning, who cares. Men jeg boede lige derinde, mand. Den opgang der. Som barn. Shit. Det var gode tider. Altså boede nogle af mine veninder og venner, de boede i de bygninger ved siden af. Det var jo bare sådan, at man var venner med alle dem, der boede i opgangene ved siden af en, ikke? Så det er sgu den samme legeplads, der har været der hele tiden. Fuck, mand. Hvor kogt. Der er ikke sket et skid. Og så herover kan jeg huske, at hvis man gik ind i hækken og kravlede over hegnet herover, ikke? Herinde i hjørnet, så kunne man komme op på hovedvejsbroen deroppe, og så kunne man gå lige over, og så lå fritteren, eller ikke fritteren, slutter byggeren, den lå oven på den anden side. Der er vist stadig det hul der, folk hopper igennem, er der ikke? Jo, der er stadig sådan et halv sti. Man kunne lige kravle op på bagsiden af busstopstedet op, der var hul i hegnet. Så kan man komme sådan igennem, det var fandme smart. Jeg ville skulle tage ned og tage et billede af det hele. Åh, min røv, mand. Fuck, hvor vildt. Jeg skal lige have et billede af det her. Så har jeg også lige fået taget nogle billeder af det. Nu skal vi bare lige tænke, at vi kører videre og ser det næste ting. Der er meget at se, jo. Vi skal nå meget i dag. Det er et langt dag. Jeg skulle ved at bygge om. De er fandme ved at bygge om på Ballerup Centeret. Der kan man bare se. Lige så bliver bygget. Det er sjovt at se, hvor man har gået i skole hele sin ungdom.
Der var også indbygget fritidshjem, hvor man kunne alle mulige... De havde sådan, de havde fået sendt 2.000 mælkekasser eller sådan noget fuldstændig sindssygt fra Arla. Så det kunne det være, at man kunne bygge store huse med dem, og det var mega nice. Og så kunne man stripse dem sammen, så ikke det væltede, og så havde hver gruppe af børn ligesom... Det havde ret til, eller hver person havde ret til at få måske 20-30 kasser, ikke? Og så kunne man jo gå sammen flere børn og så lave en kæmpe borg. Det lavede vi meget sjovt i. Fuck, det var griner, mand. De der mælkekasser, mand. Det var det bedste, jeg nogensinde har lavet i mit liv. Altså, det var det sjoveste, jeg nogensinde har lavet med. Det er helt sikkert. Jeg oplevede faktisk ikke noget mystisk hernede ved Østervej. Jeg synes ikke, der var været nogen ubehagelige mennesker eller noget. Men jeg har været gået rundt og gået med aviser til hver eneste hus her. For jeg havde den største avisrute i hele byen, mand. Jeg kan ikke huske, om det var 300 eller det var 900 husstande, jeg havde. Det var fuldstændig sindssygt. Det var alle de huse, der er i hele området, som jeg gik med aviser til. Og det var efter skole. Så skulle jeg lige ud og gå med aviser i 6 timer, så var jeg fandme også færdig, mand. Det var lige her, jeg boede, mand. Men hvor boede jeg henne? Jeg boede faktisk i det hus, der er lige her. Det er den. Der boede jeg som barn. Der var ikke som barn, der var jeg unge, ikke? Det var der, jeg flyttede fra. Og det er bare ryddet hele baghaven. Shit, mand. Herovre boede en af mine kammerater, der hedder Kenny. Gider de stadig bor der. Og så her på toppen af bakken, der boede en af mine andre kammerater, der hedder Jeppe. Altså, det var meget sjovt, fordi alle, du ved... Man gik i skole med alle de unge, der boede i området, så man kendte jo fandme stort set alle, jo, ikke? Åh, kebabland. Please serve me the most delicious kebabs in the world. Det gætte sted. Jeg går lige ned der, og så vender jeg tilbage, når jeg er dejlig mæt og glad. Så skide godt, så fik vi købt en lækker kebab og så en cola også. Jeg skal bare finde ud af, hvad fanden jeg skal gemme lortet henne, når jeg kører et sted hernede. Jeg mener faktisk, det kan være hernede. En af den er designet til et stykke cola og en kebab. Det kan lige være der, sådan. Vi ser ud ved Superarenaen. Det er et hyggeligt og øde sted. Parkerer sgu bare svinet lige her i svinget der, og så sætter vi os op på græsset og sidder der. Det kan man da sagt. Det er da et meget hyggeligt sted. Det er sgu da godt det her. Pissefedt, fedt. Nu lige smæk ned her. Standsning og parkering er totalt forbudt. Jeg kunne også sætte den op på parkeringspladsen, så det ikke er ulovligt. Det kunne nok være en bedre idé. Glæder mig til at se, om den kebab den stadig smager lige så godt, som den gjorde dengang. Eller jeg bare husker den bedre, end den er. Det er selvfølgelig også en risiko. Det ligner lidt, der er en bil, der har prøvet at køre op der. Nå ja. Jeg bare lige kigge for tisle og hundelort her. Så, ja. Nå, men jeg æder lige det shit her, så vender jeg tilbage om lidt. Kan du have det godt, Peter? Med dig, dreng. Vi må drikke nogle bajer, når det der corona-halløj det er overstået. Så kan vi bare snave og sådan noget. Ej, du må have det godt, ikke også, Pik også? Og så må vi køre noget motorcycles. En dag, da vi har det bedre tid. I dine fine Teslas. Ja, det er klart, ja, det bevares. Jeg kan ikke høre det, Peter. Åh ja, hvor er det rart at vide på motorvejen igen. Så er vi på vej hjem. Hjem til Vestjylland. Det var hyggeligt lige at se det hele. Det var fandme rart. Og etteren den kører fantastisk. Så vi skulle videre derhjemme. Vi har været ude at køre i hvad? Jeg har kørt klokken 14.30, 15.30, 16, 17, 18, 30, det vil sige 4 timer, 5 timer videre at køre ned. Det var sgu da alligevel også en god chat. Kan de tage ham der? Det har været lækkert at komme derind. Solen har skinnet lige indtil nu, hvor det begynder at blive sådan lidt overskyet. Det passer egentlig fint. Det har jeg næsten hjemme. Og så kunne det jo passende lige begynde at regne, så jeg kan komme i span. Det kunne være super perfekt jo.
Gider vi at skulle have en kop kaffe eller en bajer, når jeg kommer hjem? Det er sgu svært at finde ud af. Det... det er livets hårde valg. Åh oh, nej, first world problems. Så er kommet hjem. Det er dagen derpå. Jeg faldt sgu i søvn i går. Det var noget rigtig lort. Det var blevet simpelthen så træt af at køre rundt hele dagen. Hvis I rigtig gerne vil have det sorte floral merch, så er det stadig til salg på First Grip. Og det er super lækkert. Det er stadig blødt. Jeg har vasket den 300 gange, fordi jeg er et svin mig selv. Så tak fordi I gad at kigge med. Hvis I ser mig køre rundt på motorcyklen, så skriv det lige ned i kommentaren. Det kunne være super fedt. Der er tit nogen, der ser mig køre rundt herude i mit lokalområde og skriver til mig på Messenger. Og det er mega hyggeligt. Og hvis I ser mig køre rundt i en Ballerup, så skriv en besked. Og til alle jer andre, husk der er links i beskrivelsen til merch, og til alle spørgsmål, I eventuelt kunne have, der er forholdsvis normalt at forudse. Og så vil jeg smutte ind nu og drikke 8.000 kopper kaffe. For det trænger jeg satme til. Det er en hård dag i dag. Det er hårdt. Mit skæg, det gror. Det er jo krise. Og så skal skæg bare lov til at gro, ikke? Det er sådan, man gør. Så vi ses i næste video. Kan I have det fantastisk. Mit navn er Gex, vi ses. Måske lige derude. Ja, så.